Her kommer der lige en lille video med, hvordan vi laver de her perlearmbånd med kuglelåsen her. Det vi skal bruge, det er en nål, og så skal vi bruge noget tråd, noget fireline her, en tykkelse der hedder 6 LB. Den er tilpas stærk, men også tilpas tynd, så den er nem at bruge. Og så skal vi bruge en lille perle her, en størrelse 6 mm. Her er det bare en helt almindelig glasperle, som vi skal bruge til ligesom at have inde i vores kugle. Ja, derudover så bruger vi en masse perler her, og jeg bruger altid dem der hedder Miyuki, og Seed Beads, det er dem der sådan ligesom er lidt afrundet her, og i en størrelse 11. Miyuki perler er meget ens i størrelsen, og det giver et rigtig pænt resultat. Det vi gør først, det er at vi tager 4 perler på vores nål her, 4 styk, og trækker dem igennem ned for enden af snoren. Så har vi sådan cirka 8-10 cm nederst her. Slår en knude på, og en dobbeltknude, her. Og her er det vigtigt, at vi lige sørger for, at der ikke kommer en perle imellem de 2 knuder. Så låser vi den ligesom, det går ikke. Så har vi ligesom 4 perler på snoren her. Og så starter vi med at trække nålen igennem den første perle her efter knuden. Fordi så trækker man ligesom sådan knuden ind i den første perle. Så har vi sådan en lille firkløver her. På den første runde, der skal der 4 perler på. 1 imellem hver perle. Så 1 perle på nålen igennem den førstkommende perle. Træk på plads. Så det fortsætter vi med hele vejen rundt. Ja. Det var den 3. perle. Og den 4. perle. Her skal vi ikke bare igennem den her perle, men vi skal faktisk igennem den første perle i første runde her. Så her skal vi igennem 2 perler, ligesom hernede i firkanten. Sådan der. Så vi ligesom kommer op i den næste runde. Så har vi sådan ligesom sådan en lille firkant her. I runde 2, der skal vi have 2 perler på imellem hver. Så 2 perler på nålen. Hen til næste hjørne og igennem. 2 perler på. Og igennem. To perler. I næste hjørne. Og de sidste 2 perler i den her runde på nålen. Og så ligesom sidste gang, så skal vi ikke igennem 1 perle, men 2 perler. De skal ligesom ned og ligge her, perlerne, så vi skal den i hjørnet, og så skal vi lige have den hak op, så vi kommer i den første perle fra den her runde. Godt, så har vi ligesom sådan en lille blomst her. Nu er det, vi skal have den her perle her koblet på. Så jeg stikker nålen igennem hullet her,
kører den igennem. Og så tager jeg nålen, stikker op i midten af min lille blomst her, og trækker igennem. Så har vi den ligesom koblet på i den ene side, men vi skal have den koblet på i den anden side også. Så her ser jeg, okay, det er her den sidder, så jeg skal have den herover. Så her trækker jeg lige nålen igennem og ind i den her, imellem de her to perler. Trækker igennem, så skal jeg ned i midten af perlen og op i midten af blomsten her igen. Nu sidder den fast i to sider. Vi skal have den koblet på alle fire, så den sidder stabilt. Og nu har jeg den der og der, det vil sige, at jeg skal have den ind her. Fjerner lige den der ende der. Op her. Og ind i den. Sådan her. Og går op igennem. Og op i midten igen. Nu sidder den 3 steder. Skal jeg lige have den koblet på det sidste sted også. Ind her. Og op igennem. Så har vi ligesom fået stabiliseret kuglen her. Hvor der ligesom sidder perler her i toppen af den. Så nu skal vi sådan set bare, hvis man kan sige det sådan, have fyldt perler på. Så nu skal vi lige ud, og nu er den her oppe i midten, vi skal ud og i kanten af den, kan man sige. Så her gør vi bare lidt ligesom sidst, og så ud, så vi ligesom kommer ud i spidsen her. Så der skal 8 perler på i den her næste runde. Og jeg bevæger mig den her vej rundt. Så 1 perle på, som skal ligge imellem hver af de her perler. Det kan være en idé simpelthen at tage, nu har jeg sat 1 på, der skal være 8 perler. 2, 3, 4, 5, 6, 7 og 8. Så ved jeg, det er de her perler, jeg skal have brugt til den her runde, for at vide, hvornår, når man lige starter, hvornår er det, jeg er rundt. Så 1 perle på, og på den næste her. Og man sådan ligesom skal forestille sig, okay, den skal ligge imellem de 2, der ligger yderst her. Sådan der. Det var 3 perler. Så er jeg kommet til den sidste perle på den her runde. Og der gør vi det samme, som vi har gjort de andre runder. Den skal ind og ligge her, men jeg skal ikke bare ind i den, men jeg skal ligesom op. Så jeg kommer op i den næste række, hvis man kan sige det sådan. Så ind der, og så op i næste. Sådan. Trækker jeg igennem her. Næste runde, der er det igen 8 perler, så jeg trækker lige 8 perler frem, så jeg ved, det er det, jeg skal bruge. Så er vi kommet til den sidste igen. Indimellem så kan man sådan lige trække til, så vi sikrer, at vi får dem til at ligge stramt hen over den her perle her. Så er det den 8. Og den skal vi ikke bare ind i den der, men vi skal op i næste runde. Så det var anden runde med 8 perler. Næste runde, det samme, 8 perler igen.
op igennem de 2 perler. Og så trækker vi sammen. Godt. Så har vi kuglen her, man kan se, de ligger så fint, perlerne rundt omkring den. Og nu skal vi til at bevæge os ind igen, fordi vi skal jo have lukket den her kugle. Så næste runde, der skal vi kun bruge 4 perler. Dem har vi der. Og så tager vi en perle på snoren og på nålen her. Og så går vi ind i den først kommende, som vi ville have gjort ellers. Men så tager vi lige den næste med. Så det vil sige, at vi har ligesom nålen igennem 2 perler her. Og så trækker vi sammen. Så tager vi en perle på snoren igennem den næste kommende, og så igennem 2 her igen, ligesom første gang. Bum. En perle på snoren igennem 2 perler her. Ja. Så skal vi have den sidste perle på. Og her skal vi igennem 2. Og det skal vi så faktisk ikke. Fordi, det gør vi lige først her. Men der skal vi ligesom, som vi plejer, for at komme op i den kommende runde her, så skal vi have den herop. Så har vi ligesom begyndt at trække det sammen. Så skal vi have de sidste 4 perler på. De kommer der. Og nu ligger der jo ligesom 4 perler, som vi skal bevæge os ind i. Så her, ind i den her. Sådan. Og i den næste. Sådan der. En mere. Så begynder jeg at snævre helt sammen her. Så den sidste perle skal vi have på her. Og den skal ind i den der. Derop. Sådan. Så gør jeg altid det, at jeg lige sådan bevæger den lige en runde, så jeg kan se dem her, de her 4, det er dem, der ligesom ligger øverst. Så for sådan lige at få dem trukket godt sammen, så tager jeg lige en runde, hvor jeg bevæger mig igennem dem. Fordi der kan snoren godt blive lidt løs her. Derfor er det vigtigt, at vi lige får dem samlet. Sådan. Så vi får en helt fin afslutning heroppe. Og så også, at det bliver tilpas stramt. Sådan. Så har vi vores færdige kugle her. Så er det vi skal, det er simpelthen, vi skal have alle de her perler, eller i hvert fald en del af dem, på snoren. Det er sådan relativt simpelt, kan man sige. Det er bare perle for perle. Ja. Så skal vi lige sådan begynde at have lidt styr på længden. Hvor lang den skal være. Og jeg har lavet sådan en standardlængde, som passer sådan de fleste. Det er omkring 15,1, 15,2, hvor altså selve den her del, altså fra lykken og ind til kuglen. Hvis man laver den omkring 15, sted mellem 15 og 15,5, så passer det til rigtig mange. Men det skal vi selvfølgelig lige have målt på jeres hånd, hvad det er, der passer præcis til jer. Ja, det passer
Så skal vi have lavet lykken her, og den ved jeg tilfældigvis, at den passer, hvis man har 28 perler rundt, så er den så tilpas stram, at den ikke ryger af kuglen. Ja, så 28 perler skal der på snoren nu. Så skal vi have lavet den lykke her. Så det jeg gør, det er, at jeg bevæger nålen ind i den første her af de perler, jeg har sat på. Bum. Og så skal jeg sådan set bare have nålen igennem hele runden rundt her. Så kører vi nemlig lige bare en omgang her i de her 28 perler, så får vi ligesom lavet sådan en lykke. Hele vejen rundt. Sådan. Så. Det var den sidste af dem her. Og så kan vi godt trække til, så vi sikrer, at det ligesom bliver stramt her. Så trækker man bare og ligesom strammet det hele. Godt, så man ligesom er i mål der. Og så skal jeg sikre her, at jeg skal ned i den første af perlerne på den lange. Der skal nå rundt om armen. Sådan. Og så bevæger jeg mig bare hele vejen ned igennem, fordi nu skal vi op og have hæftet de to ender her op på kuglen. Og nu kører vi bare lige igennem her. Så skal vi selvfølgelig sikre, at vi ikke får bundet en eller anden knude på rundt om en af perlerne. Det kan nemlig godt lade sig gøre, så det skal man sådan lige være ops på. Og selvfølgelig også, at man kommer igennem alle perler, så man ikke har en perle, der ligesom kommer til at stikke ud. Godt. Så er vi ved at være oppe ved kuglen igen. Sådan her. Hyps. Skal vi lige have den sidste perle her. Så er vi oppe ved kuglen. Og her plejer jeg lige at være opmærksom på sådan at få den over til den anden. Altså her har vi den her, så vil jeg gerne have den over, så den ligesom sidder midt for enden af kuglen, hvis man kan sige det sådan. Og her så bevæger jeg mig op til toppen, herop til den her ende her. Fordi så skal jeg nemlig op og have den hæftet sammen med den. Så vi lige binder en knude på det her op igen, for at få det til at sikre, at det holder. Så her skal jeg lige finde den. Sådan der. Så binder jeg en dobbeltknude her. Og en knude. Og en knude mere. Binder det godt stramt. Sådan. Og så handler det simpelthen om at få hæftet igen. Og måden man gør det på er egentlig bare ved at bevæge sig igennem op og ned og op og ned her i perlerne. Sådan. Så vi ligesom får det sådan.
nu har vi i hvert fald fået den lukket godt ned. Sådan. Det var den. Og så skal vi lige have den her oppe fra toppen også. Så her. Stikker jeg lige nålen igennem. Får den korte ende. På tråden. Og det samme her. Frem og tilbage og frem og tilbage. Godt. Således. Så er der simpelthen bare tilbage at få klippet de her. Der har jeg ikke lige en saks lige ved hånden her, men få dem her klippet af helt inde ved. Whoopsie. Så har du lavet dig et super fint armbånd.